så fordi den ikke sat op. Kirsten ikke hold. Nu var han sat op. Får du lige lidt æbleskiver, Fred? Ja. Nu er vi på. Ja. Det er med at hvad? Få fyldt op, eller? Det er med at der er nogen med til hjerte. Ja, det er også rigtigt. Og skål og musik og det hele. Ja, der er masser at gå glip af her. Æbleskiver. Niceness. Christian. Ja, Annette. Ja, det er så Annette dernede. Ikke Karin. Annette hedder hun. Ja. Og Inge. Og Søren, han er lidt klatret. Han skal ikke have æbleskiver. Ingen æbleskiver til Søren. Niks. Men nogen til mig. Hvad sidder du der og klukker for, Kirsten?